Så god som ny. Nej, bliv ved. Mor siger, ens yder er altafgørende. Ja, man vil da gerne se pæn ud. Men det er altså slet ikke bla, det vigtigste. Bla, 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 bla. Jeg har brug for et helt nyt udseende. Du vil være smuk, du vil være flot, du vil være fin. Vi giver dig en tur, læn dig tilbage, for nu er du min. Og snart går mændene i spin, lige så snart du træder ind. Det blik, de får, det smil, det hår. Og den måde, du går. Værst hendes pels, red hendes hår, trim hendes tæer. Frem med en kjole og sko og juveler især. Du er helt i top med elegant makeup og smuk bijouteri. Men husk, det er bedst at være dejlig indeni. Du vil være skøn, du vil være smart, du vil være sød. Så bliver han blød. Vent og se, hvad vi gør. Du bliver smuk som aldrig før. Den pels, det smil, det skrud, den stil. Ulala.